Hej alle sammen! Hallo! Jeg hedder Martin. Jeg hedder Nikolaj. Og jeg hedder Benjamin. Jeg hedder Jenny. Og jeg hedder Mette. Og jeg hedder Andrea. Mit navn er som altid Morten. Og mit navn er som altid Alex. Og jeg hedder Anton. Og vi spiller Romkugle! Og vi spiller Rødspætte! Velkommen til. Det skal også siges, at vi spiller fjæsing. Og ja. Ja, vi spiller fjæsing. Og I har sendt nogle mega seje spørgsmål på Instagram. Og det første spørgsmål, vi har fået, Pia, det er, hvad er det bedste ved jeres job? Okay. Jeg synes, det er alt den buffet, vi får lov til at tage hele tiden. Jeg vil sige, det fedeste, det er nok anklerne. Nej, det fedeste, det er nok, at man også kan få lov til at være lidt skurkeagtig en gang imellem. Jeg synes helt ærligt, at det er fællesskabet på arbejdspladsen. Ja. Ja. At vi er ret gode venner, sådan både når vi er på arbejde, men også uden for arbejdspladsen. Altså, jeg tror da, jeg synes, at noget af det fedeste ved vores job, det er for det første, at vi får lov til at spille med nogle af vores bedste venner på scenen. Men det er også sindssygt fedt, at vi kan få lov til at tjene penge på noget, vi synes er sjovt at lave. Ja, præcis. Eller sådan på vores fritidsinteresse. Det er da mega privilegeret. Ja, du er egentlig med på arbejde, har det sjovt at tage hjem igen. Og så tror jeg også, det som jeg synes, der er bedst ved at arbejde i Jesperhus, det er alle de fede ting, man får lov at lave. Ja. Mm. Mange forskellige shows. Og man får lov til at gøre helt vildt mange børn glade. Ja. Ja. Og dele en masse. Giv en masse gode oplevelser til folk. Det er medarbejderrabat. Ja, også det. Og personalkort. Ja. Vigtigt. Vigtigt med personalkort. Men det er også fedt at spille for jer. Jeg synes jo, det er en vigtig pointe, nu du nævner anklerne. Vi jo faktisk har dokumenteret, at vi alle sammen har lige store ankler. Det er rigtigt. Ja. Da vi målte det, så var det det, vi alle sammen havde til fælles. Kan vi tage det næste spørgsmål? Ja, lad os gøre det. Det var et godt spørgsmål. Hvordan fandt I ud af, at det var det job, I ville have? Altså, jeg ville jo gerne have været fjæsing. Men jeg gik jo oprindeligt. Jeg tror ikke til audition på Romkugle. Altså fjæsing var der ikke, da jeg søgte rollen. Nej. Der var egentlig kun Romkugle. Mm. Og jeg kendte ikke så meget til universet. Så jeg søgte altså, egentlig bare Romkugle. Ja. Og håbede på at få jobbet. Kan du ikke se din Romkugle? Hej med jer alle sammen! Mit navn er Kaptajn Romkugle. Nej, nej, det var aldrig gået. Ja. Altså der var dengang jeg søgte jobbet. Der var der to, man kunne søge. Altså der var dengang Roger, som så blev skrevet om til Krill, og så var der Romkugle. Der gik jeg til audition og fik rollen som Krill. Så da jeg spillede den sæson, så slog de ham ihjel. Jeg synes, det kunne være skide sjovt at prøve begge dele, men jeg passer bedst ind i Romkugle. Mm. Ja. Det må man sige. Ja. Tak. Ja. Nå, men det har du bevist, at du har gjort. Og så var det heldigvis bare rollen. De var trætte af, og ikke mig. Det er meget heldigt. Altså man kan også sige, altså der var to roller, de søgte. De søgte både en rødspætte og en romkugle. Ja, det er rigtigt. Altså det er valgt mærkeligt, hvis jeg fik rødspætte. Ja, det er rigtigt. Så jeg er glad for, at jeg fik romkugle. Okay, næste spørgsmål går på, hvad synes I til, at I skal lave piratshow foran så mange mennesker? Eller hvad synes vi om at lave piratshow foran så mange mennesker? Det er fedt. Ja, skal jeg sige det samme. Det er mega fedt. Altså når hele rødt hold bare råber mega højt. Ja, ja. Det er vanvittigt nice. Fedt. Eller når de er stille, fordi de gerne vil lytte til dig. Det er også rigtig fedt, ikke? Nej, det er mega sjovt. Stemningen er jo fantastisk. Ja. Hvorfor gad I være pirat i Jesperhus? Så fun fact. Da jeg var lille, der havde jeg præcis to drømme. Jeg ville være læge eller sød sørøver. Jeg kom ikke ind på medicin. Du bliver heller ikke nogen sød sørøver. Du bliver skurk. Okay. Hvem er den frækkeste som rødspætte? Gik til audition som romkugle i år. Gjorde du det? Ja. I sin tid gik jeg til audition som romkugle. Jeg tror det var for sjovt. Jeg har slet ikke fået at vide, at der var en Roger Krill karakter. Jenny. Hvad? Nej, det altså, er det, jeg går nok mest uden for manus. Ja, det er klart dig, der på den måde er mest en bandit. De ringede en par til mig og sagde, du har ikke fået rollen, men vi tilbyder dig en anden. Hvad glæder I jer mest til? Uff, det er et meget... Okay. Jeg glæder mig sindssygt meget til, at jeg engang kommer ind på skuespillerskolen. Ja. Ja. Jeg glæder mig også til at få en familie og sådan få børn og kone og sådan noget en dag. Det kunne være ret sjovt. Jeg glæder mig til Black Widow endelig kommer i biografen. Ja. Jeg glæder mig utrolig meget til at spille for en masse søde mennesker. Ja. Det gør jeg virkelig, det... fordi det er virkelig det der gør at man ligesom holder gejsten op, når vi spiller shows. Det er altså når I er glade derude og synes det vi laver, det er godt. Ja. Er det fuldtidsarbejde eller har de andet arbejde ved siden af? Det kan også være det en forældre. Jamen, sådan noget for mig til dår. Har Jenny, Andrea, Mette flere jobs i Jesperhus?
Altså, vi laver andet end at spille piratshow, kan man sige. Ja, det gør vi. Ja. Vi hjælper Rita med at gøre sig klar til alle det gør vi. Shows. Ja, det så er det jo vi. Faktisk også os, der laver morgenshow sammen med Sigurd. Ja, det er rigtigt. Rigtigt. Ja, det gør vi tre. Vi er jo tre om rollen som fjæsing, så vi skiftes jo. Ja. Jeg har også været et lidt blomsterpige på et tidspunkt. Vi har klistermærkebåden, så hvis nu jeg er Hugos samlebog, så er det nede ved nogle gange, så er det nogle gange ved os, I skal komme og klistermærke. Det gør vi også. Den tid, jeg har arbejdet her igennem de sidste tre år, har jeg fået flere og flere kolleger. Ja, jeg starter. Jeg ved ikke, om jeg er noget med de skuespillere. Nej. Langsomt prøver jeg outsourcet. Vores chef er så konfliktsky, han ikke kan fyre dig. Du har engang været dyrepasser, kan du huske det? Og undskyld, hvem har lukket ham ind på sættet? Er der lige nogen, der kan... Jeg startede med, hvad, nogen af 90, så røg vi ned på 40. Nu er vi nede på 27. Der er jo børn, der begynder at kalde ham... Du er dygtig, Morten. Der er jo børn, der begynder at kalde ham den gamle fjæsing. Ja. Når han står til klistermærkevagterne, som om han... Nå ja, det er ham, de benytter på YouTube. Ja, det er ham, de bruger på YouTube. Han spiller ikke shows mere. Det er ham i skåne job. Ja. Vi lavede dyrepasservideoer på YouTube. Du... Kan I huske det? Nej, Benjamin, du kan crash min video hver gang. Er der en eller anden, der lige kan... Nej, det er ikke dig nu. Det er ikke dig nu. Hvad? Jamen, du skal nok til op. Du skal nok til op. Prøv det der, ikke også? Det er simpelthen så typisk Benjamin. Jeg ved slet ikke, hvem han er. Kan vi tage det næste spørgsmål? Ja, lad os gøre det. Det var et godt spørgsmål. Hvordan får I studie og bolig til at gå op med arbejde i Jesper Hus? Jamen, egentlig så har det jo primært været sæsonarbejde, så, ja. Så det passede ret godt som studiejob. Kan jeg forestille mig, du det der studerer? Altså, jeg læser på Universitetet i Aarhus, og det har jo passet perfekt, fordi at jeg jo har sommerferie lige nu, og nu det er det jo nu, vi arbejder heroppe. Så, ja, det er det samme med mig. Så altså, det går virkelig godt op. Ja, ja. Ja. Men når vi er i Jesper Hus, så bor vi i nogle campingvogne nede ved campingpladsen, ja. Hvor vi hygger os rigtig meget. Det er, så det er rigtig, rigtig, rigtig campingstemning, mens man arbejder. Så det er et perfekt studiejob, vil jeg sige. Nå. Ikke noget spørgsmål, vil bare sige, I er mega fantastiske alle tre. Nå. Og ved I hvad? Det er I også. Alle sammen. Alle, det er ikke bare super. Alle tre, det er alle 10.000. Alle, der kigger med lige nu. Okay, piger, det var det. Har I det sidste, I gerne vil sige noget, jeg har fortrudt? Noget, vi har fortrudt? I har også fået sagt på. Så det er nu, I skal trække. Jeg tror det er fint. Det her var spørgehjørn med fjæsing. Tak for spørgsmålene. Sådan! Der er vist ikke andet for end at sige, ja, vi ses i Jesper Hus! Vi ses i Jesper Hus! Hej hej! Vi ses i Jesper Hus. Hej hej. Det er god kamp. Hvem lukkede Benjamin ind? Benjamin, for helvede. For helvede.